Altså danskhed for mig, det er lige med hygge. Altså nu spiller vi for eksempel, vi spiller vist hver torsdag. Hvad gør vi? Ja, vi spiller vist hver torsdag. Gør vi det? Ja, altså Lasse og Ulrik og mig spiller vist hver torsdag. Altså, hygge for dig, det er, når jeg ikke er med. Nej, altså nej, det ville også være rigtig hyggeligt at spille med dig. Hvorfor spørger du så aldrig, om jeg er med? Det er fordi, så bliver vi for mange. Altså, jeg hygger med dig på andre tidspunkter. Altså, om søndagen for eksempel, når ungerne kommer over til middagsmaden, så står vi klar med middagsmaden. Hvad gør vi? Ja, så står vi klar med middagsmaden. Nå, gør vi det? Ja. Nå ja, altså, har selvfølgelig hver vores ansvarsområde, så. Ja, dit der er smag på sovsen, er det ikke sådan der? Jo. Skal man egentlig ikke være fire til vist? Nej, det skal være tre. For vi spiller med blind makker.